Goddag og velkommen. Jeg vil her fortælle lidt omkring vores undervisningsplan, eller vores tænkte undervisningsplan i forbindelse med vores anden deltagelsespligtige opgave. Vi har valgt at skrive om, energi og el og vedvarende energi i det hele taget. Det her det illustrerer et mindmap, og som I kan se, så er der jo forskellige emner, som man måske kunne tage hånd om. Emnet generelt er el. Og ud af el, jamen der har vi noget med noget strøm og lys, ledning og energi og kraftværk og vindmøller og det lignende. En måde hvorpå at man kan skabe en eller anden form for struktur i det her idémøller, det er for eksempel ved at lave eller arbejde ud fra VØL-modellen. VØL-modellen den står for ved, ønsker og har lært. Altså, hvad ved vi på forhånd? Hvad ønsker vi at lære noget om? Og hvad har vi lært? Hvis man tager udgangspunkt i for eksempel kraft-varmeværk, jamen så kan man sige, jamen vi ved, at strøm det kommer fra et kraftværk, der producerer strøm, og at det her kraftværk det bruger kul. Så kan man så sige, jamen hvad ønsker jeg så at vide? Jamen jeg vil gerne vide noget om, hvad er kul, og hvor kommer det fra? Er det skadeligt, og eventuelt hvorfor? Her er tanken så, at eleverne de skal læse noget omkring kulstofskredsløbet og hvilken betydning det har for det, for deres omgivelser og hvordan det virker. Efterfølgende så skriver eleverne, at de har lært noget omkring fossilt brændstof, herunder olie og kul, at vi får de her fossile brændstoffer fra undergrunden, for eksempel gennem olieboringer, enten på land eller på vand. Og at vi graver vores kul fra kulminer. Samtidig så er det også sådan, at når vi så afbrænder de her fossile brændstoffer, som jo selvfølgelig også er olie og benzin og kul, jamen så udskiller vi en masse CO2, og at denne her CO2 er med til at skabe en drivhuseffekt. Hvilket så igen kan skabe et nyt mindmap eller nyt ordkendskabskort eller andre måder at arbejde med. Og dermed så vil man hele tiden have en decentrering af elevernes forhåndsviden. Decentrering det er noget, som Karl Popper han blandt andet omtaler i sine 3 verdensniveauer. At vi som lærer skal ryste vores elever i den viden, de allerede har, hvilket VØL-modellen faktisk er rigtig anvendelig til. Tak for den gang.